Du, eftermiddag. Jeg var ved at skulle lave noget video om det der airline scene på dansk. Jeg kom lige i tanke om, at jeg skal jo bade. I stedet for at bruge min tid på det. Jeg skal bade, og jeg er gået lige pludselig. Nærmest går 4-5 dage eller sådan noget. Lige vaske hænder her, lidt cola. Jeg lukkede luksusfælden om ned. Der var en underlig ung mand på 22 år, der skyldte over 1 million væk fra noget virksomhed. I ubetalt skat og moms og sådan noget, der bare rejst for 60-70.000 om året, og så fået penge af sin mor, bor hjemme hos hans mor. Det var nærmest svindel, jo. Han skulle nærmest anmeldes som bedrag. Det er jo noget, der er drageri. Det er sådan nogle unge mænd, der laver selskaber. Og stjæler moms og skatpenge. Og de der penge til moms og skat, snyder kreditor og bestiller alle mulige dyre ting. I selskaber så sælger de det videre der, og de tjener til halv pris og sådan. Det er jo mere bedrageri jo. Det er jo ikke noget om at drive virksomhed. Så det gad jeg ikke, så der er lige lukket, jeg kan ikke kigge på mere. Men altså, det er jo ikke forbudt. Det er jo ikke forbudt at give penge med, jo. Så. Lad os komme i bad. Lad os komme i bad. Blæser rigtig meget. Det er ligesom et godstog. Det er ligesom sådan et tog, der kører derude. Blæser voldsomt derude. Så tror jeg ikke, jeg skal gå tur i dag. Jeg bliver irritabel, når der er så mange bevægelser i luften og ting, der blæser rundt og sådan. Ej, der er sådan en helt hård kugle, ikke? Se, træerne, de sejler rundt der. Så må droppe god tur i dag. Men der er så gået lige pludselig, der er gået 4-5 dage. Så der sker jo ikke rigtig noget i mit liv. Det kan jeg ikke rigtig finde ud af, hvor lang tid der er gået og sådan noget. Fordi det går ikke klart, hvis jeg ikke har været badet der i løbet af de der 81 dage. Så der sker jo ikke rigtig nogen ting i mit liv, og så det går der mange dage. Det er derfor også, jeg var nødt til at pakke ned allerede flere år. Flere år før jeg skal flytte, altså der er folk, der skal også skal genpuse, så jeg lige engang tænkt på at nu begynde at pakke ned og tømme deres kælderrum og sådan noget, men de har jo ikke sådan et liv, som jeg har. Sådan et liv, der er 100% gået stå. Og økonomi, der er totalt fastlåst, jo. Så derfor er jeg nødt til at pakke ned nærmest flere år. Flere år før jeg skal flytte, det har jeg så også gjort. Når jeg tænkte på, at jeg skulle have sådan en badeskammel. Når jeg kom på en rygsæk, går bade. Altså lige pludselig, når jeg ikke kan stå op, så kan jeg sidde og bruse mig. Jeg kunne godt sidde på sådan en skammel her. Jeg kunne sidde på sådan en skammel der. Så lige nå bruserne her. Jeg kunne sidde sådan der. Så det er ikke nødvendigt lige nu, men jeg er nødt til at tænke på det. Min ryg knækker sådan helt sammen. Så det værste morgen, når jeg står op. Det knækker min ryg helt sammen, når jeg går derud. Derfor er jeg nærmest bange for at gå op om morgenen. Min ryg knækker sådan helt sammen, jeg ikke kan stå oprejst. Hvis man ser mit morgenvideo, så går jeg rundt sådan her om morgenen, når jeg kan gå sådan her. Morgen. Min ryg knækker sådan sammen. Jeg har lavet det, fordi jeg, når jeg sover om natten her,
så ligger jeg i samme stilling, fordi jeg er overvægtig over det ryggen. Men normalt vender man sig, man vender sig en masse gange om natten automatisk, når man sover. Så ligger man og vender og drejes rundt, men det gør man ikke, hvis man nu er, hvis man er meget overvægtig, eller man er meget ældre og sådan noget. Eller skadet og sådan noget. Jeg kan ikke selv vende mig rundt. Jeg kan ikke selv vende mig rundt, når jeg sover. Jeg vender mig ikke rundt. Jeg ligger i samme stilling og sover. Indtil jeg vågner og gør ondt, så skifter jeg stilling. Og sover videre, så vågner jeg igen. Det er derfor, jeg ikke sover så godt. Jeg er nødt til at tænke på, hvordan jeg kom i bad, hvis jeg ikke kan stå op. Det kan jeg så med den her. Så man kan også klippe sådan en badestol. Sådan en ældre menneske. Man kan jo ikke være ældre. Der er så også unge, der har smerter i ryg og knæ og sådan noget. Der er også yngre mennesker under 50 år, som har ledet smerter og sådan noget. Lad os nu komme videre og komme i bad og sådan. Så ens hjem. Ens lejlighed kan blive sådan et fængsel for en til sidst. Fordi man ikke kan komme rundt og stå og gå op og stå. Så det er jo stadig bedre, altid bedre at have et hjem, jo. Så lad os tage noget rent undertøj på. Lad os tage en ren. Måske tage en anden farve nu, så vi slår en på. Tag en anden farve, så folk kan se. Jeg havde sådan en orange. Sådan en gul en, skulle tage den på. Tag den gule på der. Så der er en underbukse på. Så altså, uanset hvordan jeg får og har det, jamen, så er det en fordel for mig at få min gæld afdraget ned. Uanset om jeg bliver syg eller rask, kan man gøre det, er en fordel for mig at få min det der kaskredit, få det ned på 0. Ja, uanset hvad der sker, om jeg så også bliver hjemløs eller andet, få min gæld ned og få spare nogle penge op i banken. Så hvis jeg skulle blive uheldig på en eller anden måde, og det ender med at blive hjemløs og rundt i ryggen, jeg sidder inde i København og mistet alle mine ting, og dog nok gå, så er det så bedre, at jeg har 0 i afdrag, jo, i gæld, plus jeg måske har 30-40.000 i banken, som jeg ikke har adgang til, fordi alle mine papirer er blevet stjålet, og kreditkort, og min MitID er lukket, og min mobil er mistet og gået stykker og sådan. Så der skal ikke så mange ting til, fordi hvis jeg ikke har min mobil, jamen, så kan jeg så ikke komme på min netbank. Jeg ved ikke, hvordan jeg logger på. Jeg har en reservemåde, jeg kan logge på min netbank. En anden måde, jeg ikke fortæller om. Jeg kan godt komme på min netbank uden min MitID, men det er sådan en reservemåde. Via bankens bank, jeg har selv et eget login-system og sådan. Men jeg kan ikke huske alle de mange forskellige koder og sådan. Det er det, der er problem. Så nu vil jeg gå i bad.